Hej så, velkommen til den her vlog. Jeg har lige været ude at løbe. Tre hurtige. Tre på 15 minutter. Det er faktisk ret hurtigt for mig. Det er også fordi, at jeg er i tidspres. Klokken den er 13.23, og jeg skal være til Simba-prisen klokken 16.30. Hvad? Okay, så har jeg 3 timer. Og jeg skal lige med bus derover, så jeg skal være klar her om 2,5 timer. Så er det derfor, jeg løber lidt hurtigt. Men det er måske en god motivation. Så nu skal jeg i bad, og så kommer jeg tilbage. Så har jeg været i bad. Nu har jeg bare lige taget noget slappetøj på. Det her joggingtøj, det er sådan et af mine yndlingsting. Det er helt rent, men det ligner bare, det er møgbeskidt, fordi der er sådan nogle pletter her og her. Du ved, kender det, så har man sådan en mega godt joggingtøj, men man ikke har lyst til at smide ud, fordi du ved, det er bare dejligt. Jeg tænker faktisk først, jeg skal stryge min kjole, for den er så krøllet. Jeg har sådan lidt stress, selvom jeg har stadig sådan... Den er 13.51, så jeg har stadig 2,5 timer, til jeg skal være der. Fuck! Nå, ja, ja. Så, nu skal I se kjolen. Jeg ved bare ikke, om den er for krøllet, jeg ved ikke helt. Kan I se? Den er så krøllet. Jeg ved ikke, hvad jeg kan stryge den på. Tænk, hvis jeg ødelægger den. Kan man gøre det på gulvet? Kan man gøre det på bordet? Gør det på bordet. Jeg må indrømme, at jeg er ikke så god under pres. Bum. Prøv at se, hvor lille det er. Tænder for en. Det er allerede ved at blive. Kan man godt det her? Ved du hvad? Så god du nok, hvis man har en krøllet kjole på. Ej. Kan ikke kære. Ja, det bliver så godt, jeg kan mærke det. Jeg tror, jeg har givet op. Så må den være lidt krøllet. Ja, så klar. Jeg ved ikke, om andre folk kommer som galler nu. Så jeg lige nogle billeder, og så tænker jeg sådan, uff, det gør de sikkert ikke. Jeg har en vildt dårlig vinkel der. Det kunne jeg ikke engang, jeg havde tid til at vlogge, men nu havde jeg sat mig for, at jeg gerne vil vlogge. Jeg er altid lidt halvstress, når jeg gør mig klar til ting. Jeg er ikke sådan en, der hygger. Jeg er sådan en, der turbostresser. Ej, jeg hygger også. Jeg har også 2 timer, jeg ved ikke, hvad det er, jeg stresser over. Jeg ved til gengæld ikke helt, hvad jeg skal forvente. Så jeg glæder mig sygt meget til at se, hvad de har fundet på i show. Fordi nu ved jeg jo sådan selv lidt, hvor meget det kræver at stable sådan et show på benene. Der var lige en ekskalin. Så det bliver vildt spændende. Mens det syder og steger ude i køkkenet, så kan jeg lige putte noget tørshampoo i. Jeg vil ikke vaske hår, for jeg vil gerne have sådan en knold. Hvis jeg vasker hår, så bliver mit hår alt for fehår. Kan jeg ikke sætte det, så jeg vasker det går, for det lige skal nå at blive lidt fedtet til i dag. Jeg lige når I gør heks eller sådan noget. Så det er godt, vi er i oktober. Sikkert look. Det er fint. Så skal de lige sidde og gære lidt, så henter lige min æg. Nu er jeg i gang med at lave noget kaffe, og så vil jeg ellers lægge noget makeup. Ej, min hud, den er faktisk okay. Jeg fik lige en bums der, den var sådan lidt træls, men... Ja, ej, det kunne være langt værre. Lad os putte det her på. Jeg bruger ikke foundation, jeg bruger kun sådan noget solcreme med tint i. Jeg føler, at foundation, det smadrer mine porer. Det er så koldt. Nå, men så nu, når man er sådan i stress, så kan man ikke nå at blive nervøs for, at man skal komme alene. Ej, det er jeg faktisk heller ikke, altså. Man er selvfølgelig lidt spændt over det, men mere den der del med at stå i bussen i en galatøj og stiletter. Alene. Nu vil jeg hente min kaffe. The crazy scientist got her coffee. Den er varm. Jeg har fundet min gamle studenter-playlist, og det her, det var altså bare the shit, da jeg var ung. Der lød jeg 1000 år gammel. Jeg får det helt dårligt over at vise, hvad for musik jeg lytter til. Lina ser sur ud, fordi jeg tager den varm. Nu har jeg lagt lidt grismaling over, nu er der lidt tøjkrise, fordi jeg ved ikke, hvad jeg er på. Tænker vi starter med at prøve den pinke, fordi det er bare min plan. Altså, hvis jeg ikke kan den her på, så vil jeg gå i panik. Fuld panik. Det er også fordi, den er sådan lidt... Lidt bare. Det skal simpelthen ikke sorte trusser ind under. Jeg tror, jeg bliver nødt til at prøve at stryge lidt mere, fordi den er så ret krøllet. Den er vildt flot til gengæld. Og så kan jeg jo have sådan nogle her på. Altså, måske skulle man have gennemtænkt det her lidt mere. Ej. Det bliver så koldt, det her. Hvordan ser det ud? Jeg ved sgu ikke lige. Det er lidt et problem, fordi at den her vej, det er fint, ikke? Du har sådan et langt, flot ben. Den her vej, så hvis du står her, så er der altså lidt trus. Så skal jeg gå med korskridt. Så hvis jeg går sådan her. Det kan jeg jo ikke helt af, fordi jeg går i sådan her vej. Og så sætter vi lige sådan en... Hvordan er det, jeg går? Så sætter vi sin knold hernede. Ja, det er det, vi er gode med. Nu går vi all in på at stryge this son of a bitch. Okay, jeg gjorde noget dumt. Jeg kom til at prøve en anden kjole på, og det er dumt, for det skal man ikke gøre, når man er tøjkris. Fordi, ja, jeg skal bare holde mig til den der. Jeg skal bare stryge den der. Men prøv at se. Hvor pænt den er. Den er bare mere mig, den er sådan lidt mere... Det kan ikke, at Selina bare ikke har nogen bryster. Hvilket heller ikke har, men... Ja, ej, jeg tager en pinke på.
sjovt. Nu går vi all in på det her strygningspjat, sådan så vi mindst kan gøre det lidt mindre krøller. Sådan her. Så skal den fandme her. Jeg kunne også godt lide at bruge den større stryger end det her fucking. Hvor det her bord overhovedet kan tåle. Hvor er det klistret. Ej, de er så klistret. Så er det fast. Ja, det gør det. Nu har jeg sat den ene, så sætter vi også lidt den. Det var lidt bedre. Den kan man tage den af, og så sætte den på igen. Ej, det er bare super. Det her. Jeg tror, det gik meget godt. Se mit hår. Ser det ikke fint ud? Ja, jo. Og så fandt jeg lige sådan nogle hængeøreringe, og så har jeg fundet en matchende armbånd. Og så håber jeg jo lidt, at jeg selv godt kan få det på, selvom jeg tvivler på det. Altså, det her, det er jo... Første forsøg! Nå, jamen, hvad stresser jeg derover? Nej, se, hvor fint det er. Armbånd, matchende øreringe. Jeg føler, at jeg mangler et eller andet, men jeg ved ikke hvad. En taske. Jeg mangler sgu da en taske. Hvorfor er det, jeg ikke finder ud af sådan noget, jeg har fundet før? Okay. Pink kjole. Sorte stiletter. Altså... Nej, så har jeg sådan en glimmer en. Hvad? Jamen, så har jeg sådan en sort med glitter, men den føler jeg bare ser sådan sygt billig ud, og den røde... Nej, den passer slet ikke. Nej. Hvorfor har jeg ikke bare sådan en helt vildt sort taske? Ej, hvis man tog den her med, og så vendte den, så er den jo bare sådan basic bitch. Jeg ved det ikke. Altså, jeg ved det ikke. Jeg må have et eller andet. Men jeg har været så smart på det på loftet. Så det har jeg ikke. Nå. Så skulle jeg være der. Ej, jeg tror også, jeg bestiller en taxa, fordi... Ej, skal jeg bare tage bussen? Jeg kan ikke finde ud af det. Ej, jeg tager en taxa. Jeg kan simpelthen ikke tage bussen. Sådan her. Det... Jeg skal ikke sidde ned, så krøller den. Hvor tager man taxa, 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 taxa? Jeg bor her, så jeg vil gerne til cirkusbygningen. Koster 200 kroner. Det vil jeg næsten gerne give. Ja, det vil jeg gerne. Det kan jeg kan ikke tage bussen sådan her. Det kan jeg ikke. Nej, jeg tager en taxa. Ej, det bliver så sjovt der. Jeg glæder mig faktisk. Så, this is the end game. Kan jeg ikke godt se sådan noget? Det er ikke fint. Lad os komme og sidde. Det bliver så sjovt, tror jeg. Og jeg tror faktisk virkelig, at jeg er sød. Ja. Vi ses alle sammen. Mine damer og herrer, velkommen til Semmerprisen 2023. Nu living med i